I dag skal vi have noget sundhedsundervisning, og vi skal arbejde med emnet mad og måltider. Og vi skal lave en øvelse, der hedder find et godt argument. Der er nogle argumenter for, hvorfor der er noget, der er en god mad- og måltidsvane. Og de her argumenter, dem skal I lære at kende. Og udover det, der skal I øve jer i selv at argumentere. Halvdelen af jer får en god mad- og måltidsvane, og halvdelen af jer får et argument. Og så er det meningen, at man skal gå rundt og finde en, der har det argument, der passer til ens vane og omvendt. Så når man møder en marker i klassen, så stiller man sig overfor, og så læser man sin vane op og sit argument op. Det er smart, hvis man lige læser vanen op først. Det er en god vane at sidde sammen med andre og spise. Det giver en bedre madoplevelse og fællesskab. Det tror jeg helt. Vitaminer og mineraler, man har brug for. De går på sammen, kan ikke? Der kan godt være noget, der passer sammen, men det skal være alt, der står på kortet, der passer sammen med vanen. Tror jeg. Er det her rigtigt? Du har den gode vane, at... du finder det. Super. I finder et sted at sidde. Vil I ikke starte med at læse både jeres vane op og jeres argument? Højt og tydeligt. Det er en god vane at spise frugt og grøntsager. De indeholder mange vitaminer og mineraler, som er nødvendige for at holde kroppen sund og rask. Nogle indeholder også mange kostfibre og mætter godt. Vi tager lige den næste. Det er en god vane at spise morgenmad. Kroppen har brug for energi til at komme i gang med dagen, så man er mere oplagt til at tænke og lære. Ja. Hvorfor spiser du ikke morgenmad, Victor? Jeg er bare lidt sulten om morgenen. Du er ikke sulten? Nej. Der er mange, der ikke spiser morgenmad, fordi de måske er alene om morgenen, og der er også noget socialt i det. Der var nogen, der havde en om at spise sammen. Det var jeg. Ja. Kan I ikke lige tage den igen? Altså, det giver bedre madoplevelse og fællesskabsfølelse. Ja. Og det er jeg også meget ret i, altså. Ja. Ja, det synes jeg også meget. Ja, der er mange, der synes, at der er noget socialt i det at spise sammen, og derfor så giver det noget godt. Og der er der tit nogen, der om morgenen, hvis man for eksempel står op og ens forældre er taget på arbejde, eller man bare er alene om det, så er der nogen, der ikke synes, at det er så stor en motivation for det. Jeg spiser ikke så tit morgenmad, fordi det mister sig når jeg ikke. Nej. Jeg står op klokken 7, så går jeg i bad, så gør jeg for det meste min skoleting på arbejde, snakker med min mor, og så er dagen egentlig gået. Ja, morgenen er gået. Og så er ja. Så det er sådan noget med... Og synes at skulle bruge noget tid på noget, som man egentlig tænker, at jeg kan godt klare mig uden. Ja, vi havde den med at spise varieret, så man er sikker på at få alle de næringsstoffer, vitaminer og mineraler, man har brug for. Ja. Og det er noget at tænke over, at jeg spiser noget forskelligt, fordi det bliver også lidt kedeligt, hvis man bare spiser det samme hele tiden. Ja. Men man kan jo meget hurtigt komme til at komme ind i en vane, hvor man spiser det samme. Men det der med at spise varieret, det er et kostråd, som altid har været et godt kostråd. Der er aldrig nogen, der har sagt, det er en dårlig idé at spise varieret. Fordi når man spiser varieret, så får man alle de her forskellige næringsstoffer nemlig. Så derfor kan det være fint, og det betyder ikke, at det er dårligt at spise havregrød hver morgen. Man skal bare ikke også spise havregrød til middag og til aften. Hvis man skal have en god mad eller måltidsvane, hvad synes I så er det bedste råd af dem, jeg har hørt her? Vi snakker også om det der med at spise lidt varieret, så man ikke bare spiser det samme fastfood eller sådan noget, men så spiser det der. Ja, eller lave den typiske, man spiser morgenmad sammen, frokost sammen, aftensmad sammen, og så måske venter med slikken til sidst på aftenen. Ja.